kan godt køre. Det kan han åbenbart ikke. Nå, kølevognschaufføren? Ja. Nej, han kommer ikke afsted foreløbig. Hvad har han lavet? Hvad tror de? Skal vi gætte på smugleri? Nå, min ven. Skal vi tage den sidste afskedsdrink? En afskedsdrink for i aften, eller forever? Er du i tvivl? Nej. Jeg vil bare gerne høre dig sige det direkte. Men det tør du måske ikke. Åh, jo. Jeg plejer ikke at være så bange af mig. Altså, skål. Og tak for den tid, vi har kendt hinanden. Men det er jo længe. Næsten 3 måneder. Er 3 måneder længe? Ja, når det drejer sig om kærlighed. Kærlighed? Nå ja, så. Hvad behøver jeg så kalde det? Ja, så er 3 måneder meget længe. I hvert fald for mig. Har du været med tro de 3 måneder? Ah, ved du nu hvad? Nu må du ikke også forlange urimelighed af mig, vel? Synes du, jeg er for langt særlig med af det? Nej, men det vil heller ikke være særlig klogt. Jeg giver, hvad der passer mig. Jeg kan ikke fordrage at blive krævet. Så er det jo trist, at jeg må gøre noget, du ikke kan fordrage. Jeg vil have 5.000 kroner. Sig mig, du bliver en vanvittig. Jeg gentager. Jeg vil have 5.000 kroner. Du har fået masser af gaver i den tid, vi har kendt hinanden. Du har ikke været noget billig bekendtskab. Har du regnet med det? Hvorfor i verden skulle jeg så betale dig 5.000 kroner? Prøv at få mig til at holde mund. Med hvad? Med det, jeg ved om det. Og hvad så det? Ej, du har haft i det mindste 2 småpiger med at arbejde de 3 måneder, vi to har kendt hinanden. Småpiger? Vi var begge 2 over 15 år. Desuden så de meget ældre ud. Ja, det er muligt, politiet vil anse det for en familieomstændighed. Øjeblik.